men når man kommer for sent, så er det nok ikke den kommentar, man indleder sin entré med. Det vil jeg altså lige have lov på. Hvad hedder du? Jeg hedder Jack. Jack, velkommen til. Jamen, han kan hedde Jack. Det kan jeg ikke sige. Jackass. Hvad hedder det? I forhold til det, I ser her, ikke? Man binder sig til én person i teksten. Det er faktisk det, der er sket her. Forstår I det? Forstår I det? Forstår I det? Men, er det, jeg fortæller? Nej. Hvad er det, siger du? Det er rigtigt. Program for i dag. I skal se en kortfilm. I skal arbejde med billedsiden. Det var det, I arbejdede med i mandags. I skal arbejde med lydsiden. Det var det, I lavede i går. Og så skal I introduceres for den her berettermodel, men den kender I nok godt, gør I ikke det? Hvad var det, I lærte i mandags hurtigt? Det var nemlig om... Fugleperspektiv. Nej, det er ikke alt det der. Kamera nu. I må godt finde jeres materiale frem, så I kunne se det, hvis I har svært ved at huske det. I kan også bare tage det på hoften, hvis I er rigtig skarpe. Men hvad er det så for et udsnit? Forstår I det?